Og at der ikke gik særlig mange mål ind. Her kommer der en fin mulighed til gæsterne, og så står den 1-0 til Herlev. Fornemt samarbejde ender altså med en scoring. Det er Sasborup. Sæt pukken frem til Trepanier. Og så har han Isak Quaidung med. Quaidung med pukken baglæns, og så kommer reduceringen. Det er altså tre af de helt store offensive profiler for Herlev, der står bag den her scoring. Mathias Pettersson, Amano, Trepanier, stille og roligt lister han pukken i kassen med baghånden ind bag Mathias Pettersson. 1-0 til Herlev. Efter mulighed i de døende sekunder af anden periode. Afslutning der, og reduceringen kommer altså på tærsklen til udgangen af anden periode. Så er det to situation her for værterne. Poulsen kommer ind som tredje mand til det. Lige ved, at der går for meget tid mod den. Det gør det så ikke i anden omgang. Så står den som en 2-0. To hurtige Herlev-scoringer kortvarigt efter hende. Johansson på blå linje. Asperup. Afslutning. Trepanier med på baseballmanér, og så får han i syvende og sidst sendt pukken i kassen. Man kan nærmest se både let. Gennem kæden med Winder, Company. God pasning op. Og Trepanier får sat den usvigeligt sikkert ind på Kevin Frødkjær. Her. Afslutning og scoring. Så holdt den altså ikke nødvendigvis meget længere. Tim Daly der. Hvis han ikke med til gengæld, så kan Tim Daly komme ind i zonen igen. Masser af plads derovre ellers. Jo. Ja, 2-0. Så lidt tilfældigt ud derinde, men ikke desto mindre Herlev på 2-0. Og hvem ellers end ham her. Prøv at se, hvad Herlev kan gøre her. Kom tilbage fra det her. Det kan de måske, altså! Han har vist sanden scoret i den anden ende. Nej. True sætter lidt fart på. Smart pasning på tværs. Scoring. Trepanier, som jeg netop lige fik udråbt til at være en farlig herre, bringer balance i regnskabet. Smart spil. Lige ved at Trepanier kommer rundt. Scorer den inden. Jeg tror, der er mål. Jeg tror sørger der er mål. Med en wraparound.
Et par lækre træk der. Der. Huidong, der dukker op, og så udnytter de lige netop det powerplay, jeg sad og snakkede om, at de gerne ville. Så ligger den ud mål. Så Trepanier modsat pasning på tværs, og så er der scoret til 3-0. Ganske simpel recept. Trepanier. Det er inde bagved, og den bliver altså skrevet ind. Og så slår de altså til. 3 forsøg skulle de have før. Får putten her fra Johansson. Og fin pasning over, og det giver mål til Herlev. Isak Skedong her. Trepanier med en flot pasning over til Isak Skedong og 2-1 til her. Sebastian Benker første omgang. Godt spillet der. Maxime Trepanier sætter P0.